Hej og velkommen tilbage til Geeks YouTube-kanal. I dag der skal vi snakke om min personlige top 5 inden for gaming mus. Det vil sige mus, som jeg faktisk selv har haft, eller har lånt, eller har prøvet. Så jeg har en del erfaring med dem. Vi snakker om, hvad alle mulige gaming sites de mener er top 5 over de bedste mus, som er specs og sådan noget. Det er min egen personlige mening det her. Og der er link til alle musene nede i beskrivelsen. Lad os komme i gang og starte med nummer 5. På 5. pladsen er jeg simpelthen placeret Don Juan's M200 Sandora. Man kan sige, de knapper der er på de mus, jeg har valgt, og dem kommer du til at se igennem hele den her liste. Det er fælles for dem alle sammen, at der er lige 1-2 knapper på siden, der er lidt på toppen, så du skrubber ned for din sens, og så måske er der også på den anden side. Men ellers sker der ikke meget mere. Det jeg fokuserer mest på, når jeg skal have en mus, det er bare, hvordan den ligger i hånden. Fordi jeg hader kramper i hånden. Der er ikke noget værre, når man sidder i de der lange sessions inden at redigere eller gamer, og det bare gør nullernaller i hånden. At den er stor og ligger godt i hånden, synes jeg er virkelig, virkelig godt ved den her mus. Specielt også fordi jeg har lavet sådan et rimelig lækkert design, hvor det går indad, så man ligesom får en fornemmelse af, at det skal støtte håndfladen ekstra meget. Og det synes jeg bare er pisse lækker ved den mus der. Men man kan sige, der er også RGB i den, og det er også fedt, at du kan skifte farve på den. Og det er 5. pladsen i hvert fald. Lad os gå videre til 4. pladsen. På 4. pladsen der har jeg valgt et brand, som jeg faktisk ikke tror, der er særlig mange, der kender. I hvert fald ikke i Danmark. Og det er simpelthen fordi, at de er nogle nye spillere i Danmark, eller de har været her noget tid, men det er først nu, hvor de sådan for real går ind på markedet. Og vi har en aftale med dem her internt i, her i vores forretning, og man kan derfor købe rigtig mange af de her produkter. Men det er simpelthen Cougars 550M-serie. Jeg synes, den her den er lækker. Det som der ikke er så meget mig, det er farven på den. Så det er også derfor, den rynede på en 4. plads. Fordi hvis den bare var helt sort eller sort-orange, Cougar har rigtig meget med farven orange, og det synes jeg også er mega, mega fedt. Jamen, det er min yndlingsfarve. Men det blå på den, synes jeg ødelægger det lidt. Men igen, fælles for det. Din DPI-knap i midten, den har knapper på siden. Og igen har jeg valgt den her, fordi den simpelthen ligger godt i hånden. I skal tage i mente, at når jeg anbefaler mus, så er det til folk med store hænder. Fordi jeg har ret... Kan man fornemme, hvor stor en hånd jeg har. Den har selvfølgelig også RGB, ligesom alle de andre, så har den så braided kabler. Den næste mus, jeg har valgt, altså tredjepladsen, er en mus, som jeg tror, der er mange, der har et love and hate relationship til. Det er en mus, som jeg mener har været på markedet rimelig, rimelig længe. Jeg synes i hvert fald, at mine venner har haft den ret længe. Igen, der er knapperne og alting, det er det samme. Den har godt nok lidt flere knapper og har også en til en trigger her. Men det er simpelthen Logitech's G402 Hyperion Fury. Igen, valgt efter, at jeg har brug for det. Den er stor. Den ligger godt i hånden på mig. Og det er jo det hele den her video handler om. Det her, det er i hvert fald min tredje plads. Jeg synes, den her den svinger imellem fjerde og tredje pladsen. Og det er simpelthen fordi, at min lille finger og min den her finger, er det ringefingeren? Whatever. Grunden til det er, fordi de to fingre her, de har det ikke så godt på den. Altså, de skal pege sådan lidt for meget ind, fordi at designet er sådan lidt for afrundet. Derfor, der svinger den ret meget mellem liv og død på den tredje plads. Lad os gå videre til anden pladsen. På anden pladsen, der har vi en af mine absolutte favoritter, og det giver sig selv, for det er anden pladsen. Det er sådan anden bedste mus, jeg nogensinde har haft. Der er den her deroppe af. Den er vild. Den er vild. Du kan indstille farver på den. Du ved, det er kval. Der er et center til at styre alt i musen. Det er simpelthen G403 Prodigy, jeg snakker om her. Den her mus er pisse lækker. Designet er sådan lidt mat at holde ved, og du føler ikke, at den skrider ud den hænder, heller ikke, hvis du har svedige hænder. Jeg synes, at scrollwheelet, det er meget solidt, og det er bare kval, og det ligger bare pisse godt i hånden, i hvert fald i min hånd. Det jeg også godt kan lide ved den her, det er, at der faktisk kan sættes vægte nedenunder den. Det er bare fedt, hvis man gerne vil have en lidt tungere mus eller en lidt lettere mus. Den er helt normalt på 90 gram, og du kan så add de her 10 gram, så den bliver 100 gram i alt. Mega, mega lækker mus. Lad os gå videre til min første plads. Min første plads er den... Det er sgu da den samme som anden pladsen. Nå. Det er sgu nok, fordi det er samme næsten. Nå. Min første plads er G703, som jeg vil sige basically er samme mus, bare trådløs. Der er sikkert noget DPI, som er forskellen her, og en masse ting. Det er ikke noget, jeg har forstand på. Jeg ved bare, at den her mus er lifesaver for mig. Det er den vildeste mus, og specielt fordi, at den har powerplay. Powerplay vil sige, at i stedet for at putte den her vægt ind, som du kunne gøre på den forrige mus, så kan du putte en trådløs oplader ind i den, så kan du købe en musemod til den, som simpelthen lader musen, imens du bare sidder og bruger musen. Det er mega genialt. Sørg for, at den bare er fuldt opladt konstant, og hvis den ikke er, så er det også lige meget, fordi den oplader, mens du gamer. Det er selvfølgelig noget, man skal købe ved siden af, men det er 100% min første plads, fordi trådløs mus, der er ikke noget latency mellem musen og computeren, og det er knivskarpt. Det er fandme i orden. Det her, det er min yndlingsmus. Den ligger godt i hånden. Det er alting. Alt hvad min anden plads havde, og så bare mere til. Den er konge. Lad mig vide, hvad for en mus, der er jeres favorit. Skriv ned i kommentarerne, så må I meget gerne smide et like og subscribe, og så en del af Geek-familien. Vi ses i næste video. Hej!